jeg nu var arbejdsløs, og du havde penge, mon du så ville vælge mig mellem de andre drenge? Hvis jeg nu var efterlyst, kunne det så have skræmt dig? Sagde du, hvis de forhørte dig, hvor jeg havde gemt mig. Tror du på din kærlighed? Sig det, hvis du tør det. Kan du svare med ærlighed, når jeg nu spørger dig? Hvis jeg har en dobbeltseng med en dejlig madras på, er det så denne dobbeltseng, at du vil tage plads på? Jeg var din frier nu, hvad ville du svare? Hvis du fik et lille barn, ville jeg så være faren? Tror du på din kærlighed? Sig det, hvis du tør det. Kan du svare med ærlighed, når jeg nu spørger dig? Hvis jeg nu var arbejdsløs, og du havde penge, mon du så ville vælge mig mellem de andre drenge? Mon du så ville vælge mig mellem de andre drenge?